Vores bog Titanic, de danske fortællinger, handler i høj grad om danskernes drøm om Amerika. Hvad der fik dem til at rejse ud, forlade deres hjemland og søge lykken i et land, som de for manges vedkommende intet anede om på forhånd. Hele den dramatiske nat på Titanic, da skibet rammer isbjerget, er indlevende fortalt af Carla. Carla er bagerst i skibet, så hører kun et lille skub i skibet, da det rammer isbjerget 20 minutter i 12. Men hun ligger sig bare om på den anden side og sover videre og regner med, at på sådan et stort skib, det er nok bare en eller anden øvelse, hvor maskinerne er blevet midlertidigt sat ud af kraft. Så det er det, hun ikke videre bekymret over. Men så kommer hendes forlovede og vækker hende. Når i udgangen står hendes onkel og hendes lillebror, og de siger, at hun må hellere se at komme op på dækket i en fart, fordi at de har ramt et isbjerg, og man er begyndt at sætte folk i redningsbådene. Da de kommer op på dækket, der hælder Titanic allerede så meget til styrbords side, at Carla må holde fast i reglingen for at kunne stå fast. Vandet er kommet op til den første skorsten, og hun kommer med den næst sidste redningsbåd væk fra skibet klokken 1:30 om natten. Carla har siddet i redningsbåden i omkring 3 kvarter, da der pludselig lyder et kæmpe brag, og Titanic brækker over i 2 dele. Og hun ser skibets bagende løfte sig som sådan en sort finger, der peger op i himlen. Alt lysene går ud på skibet, og det synker. Helt lydløst synker det ned i vandet, mens man selvfølgelig kan høre skrigene fra omkring 1.500 mennesker, der kæmper i vandet, som er omkring minus 1 grad på det tidspunkt. Og hun er selvfølgelig stum af rædsel, håber selvfølgelig til det sidste, at hendes familie er kommet med i en anden redningsbåd, eller er blevet samlet op af nogle andre. Og det håb klynger hun sig til hele natten, som de sidder i redningsbåden, indtil de bliver samlet op af skibet Carpathia ud på morgenen. Ombord på det skib er hun i 5 dage, indtil de kommer til New York, hvor hun bliver indlogeret på et hospital, St. Vincent Hospitalet, hvor der bliver udsendt en repræsentant fra det danske konsulat i New York for at sørge for, at hun har det godt. Det er også på St. Vincent Hospitalet i New York, at hun finder ud af, at hverken hendes lillebror, hendes forlovede eller hendes onkel har overlevet forliset. Så nu står hun der. Mutters alene i New York, har aldrig været uden for Fyn før, 19 år gammel. Hendes far telegraferer omgående fra Fyn og siger, kom hjem, Carla. Og det gør Carla så. Hun er i byen et par uger og tager sig hjem med så hurtigt, som hun næsten kan komme afsted med det. Og forlader derefter aldrig Danmark igen. Bogen har faktisk været undervejs i rigtig mange år. Jeg blev involveret i projektet for knap 10 år siden, og det faldt faktisk sammen med, at jeg selv rejste til USA. Og jeg bor nu her på kanten af Stillehavet, faktisk så langt vestpå i USA, som man næsten kan komme her i Bolinas i Californien. Og for mig var det selvfølgelig også en drøm om Amerika, der fik mig til at flytte til Californien.